en lille skærm. Lille skærm. Bright mode, men nu er den bare totalt blå. Den er sådan helt sådan lidt stabil. Movie mode. Så flikker baggrunden. Og så er vi tilbage til RGB. Den er koblet til med HDMI til GTX 660 Ti, men den har også været koblet til GT 430, og den gør det samme hver gang.